Se nu det. Så skal jeg have den her dag her over til at tage med. Den klarer det nok at virke med den pind, der jeg dropper det her, og så... Ja, det er en af de der, du skal trykke på, for at den virker med den der pind. Så, ja, så jeg tror, der er noget, du skal trykke på derinde, for at den virker med pinden der. Ja, der er noget, jeg skal spille. Jeg bruger simpelthen en god gammeldags tus på tavle. Det er jeg ikke afhængig af strøm. Ja. Hvad siger du? Du er med? Altså, skal vi lege? Nu leger vi lige. Vi har tid til det. Altså, så spørger jeg til jer derhjemme, kan I godt høre noget? Og så skriver I selvfølgelig til jer, når I godt kan. Det er slet ikke fake, det her. Men det er papkøl. Nå, men nu har jeg sådan tænkt mig at koncentrere mig, og så fortælle jer noget om insulin og diabetes mellitus. Det vi skal have fat i, det er at fortsætte det, I lavede på nummer 5, for der havde I faktisk en sygehuslærerforelæsning om diabetes mellitus. Er det ikke rigtigt? Jeg skal lige tænke mig, at jeg er derhjemme. Kan I høre noget? Der er nogen, der skriver, så er der nogen, der glæder. Ja, godt. Super. Der er kontakt. Vi skal have fat i diabetes. Diabetes var de her to forskellige typer. Kan I formodentlig huske fra modul 5, der var den ikke insulin krævende type 1. Og der var den insulin krævende type 2. Omvendt. Undskyld. Det var bare for at teste, om vi var vågne, selvfølgelig. Type 1, det er den case, vi har her på modul 7. Og det var primært type 2, I arbejdede med på modul 5. Er det ikke rigtigt? Det tror jeg. Det var nemlig dem, der kunne bruge ergoterapi og alle de her andre forskellige professioner på modul 5. Type 1 er den, vi koncentrerer os om i dag. Det var den insulinkrævende. Hvorfor er det den insulin krævende? Hvad er det insulin er? Hvad skal vi bruge insulin til? Det er det, jeg har tænkt mig at prøve at finde ud af at vise jer for at få fat. Så skal I kigge i den her. Er I med at hjælpe? Gå! Lindegang og chemistry. Side 60. Side 60. Thank you.
er figur 2 på side 60 klædning på chemistry. Kasper, du må følge med på nettet i stedet for. Her er, hvad det er, insulin er for en linje, og hvad det kan. Det er jo et peptidhormon, som kan et eller andet. Det bliver produceret i de langerhalsøer. Hvis I har været set en præsentation, der ligger på nettet, der har et fint lille histologibillede af en langerhalsø fra pankreas. Hvor insulin bliver produceret i den almindelige proteinsyntese. Og det insulin gør, det er, at det kan stoppe nogle reaktioner, og det kan stimulere nogle reaktioner i kroppen i forhold til vores regulering af i forhold til vores insulin, i forhold til vores energiforbrug. De her betegnelser, glykogenese, glykogenolyse, glykolyse, ketogenese og proteolysis, er forhåbentlig nogle, I kan huske, I har mødt i biokemiundervisningen med den dynamiske biokemi. Det er et spørgsmål om at gendanne glukose fra glykogen, nedbryde glykogen og hæve, nej, gendanne glukose fra andre ting end glykogen, nedbryde glykogenmolekylerne i leveren og hæve glukose ud fra den, nedbryde fedt, glykolysis, ketogenesis, danne ketonstoffer og proteolysis, det er nedbrydning af proteiner. Det er noget, det insulin kan stoppe. Det insulin kan starte med at få stimuleret processer, det er nedbrydning af glukose i glykolyse, og stimulere glukose optaget i muskel- og i fedtvæv. Hvorfor står der muskel- og fedtvæv? Det gør det, fordi nervevæv ikke har de her insulinreceptorer, der kan optage tingene, hvad der foregår. Nervevæv har en almindelig diffusion af glukose fra blodet og ind i cellerne, så nerver er afhængige af, at glukose bare er i cellerne, eller er i blodet, der kan optages. Insulin påvirker glykogensyntesen, insulin påvirker proteinsyntesen, og insulin kan også stimulere optagelse af ioner. Insulin er altså et hormon, der gør, at vi kan forbruge glukose, og vi kan få lavet noget overskudsenergi. Så insulin er sådan et rigtig overskudshormon, der fungerer for os. Fordi det der så er med insulin, at når nu man mangler den, når nu man som type 1 diabetiker har den her insulinkrævende, så er det fordi man ikke selv kan producere insulinen. Og når man så skal ikke kan lave den selv, så får man en absurd høj glukose. Passer det med de ting vi lige så i figuren? Ja, det gør det. Fordi insulin kunne sørge for, at glykolysen kørte. Insulin kunne sørge for, at glykogen bliver nedbrudt, og der bliver dannet glukose ud på det. Insulin kunne sørge for, at vi får en øget glukose forbrug, et øget glukose omsætning. Men hvis man mangler insulin, og er sådan en patient, der ikke har insulin, så vil man jo opleve en voldsom stigning af væk glukose, og insulinen forsvinder. Det, der sker for sådan patienter, som lige vi har i case, det er, at de langerhalsøer, beta-cellerne i de langerhalsøer, holder op med at producere insulinen. For nogle mennesker går det meget stærkt, 1-2-3 dage, for de virker normale, til de ingen insulinproduktion har. Andre, der udvikler det sig over uger eller måneder, men for de fleste, der er det sådan en mellemting. Og i den periode, der vil de så mere og mere få ekstremt højt blodglukose, og så vil man kunne diagnostisere det på baggrund af, hvordan man kan mærke, at man har et ekstremt højt glukose. Har I nogen tanker om, hvad det kan være? Hvordan kan man mærke et ekstremt højt glukose? Så kan man have træt. Ja, det er man så fordi, og det er ikke på grund af glukosen, det er jo så fordi muskelcellerne ikke kan optage glukosen. Så man har ikke noget rigtigt, man føler ikke, at man har en muskelstyrke. Ja, det er også det, der er glukose. Det er det, man virkelig kan bruge til at mærke, hvad der er nu, fordi glukosen bliver så høj, som den er ved en patient, der ikke har nogen insulinproduktion, så vil den skilles ud i urinen, så man får glukoseurin. Og det glukose, der er, det er jo ekstremt vandbindende, det er jo et ekstremt hydrofilt molekyle, så glukosen vil trække vand med ud. Så patienter, der ikke har insulinproduktion, de vil tilsætte vildt store mængder urin i det andet. Og der vil så være glukose i den ring. Så langt de fleste opdager, at de har type 1 diabetes, hvis de begynder at tisse helt vildt voldsomt meget. De bliver simpelthen dehydreret og bliver derfor ekstremt tørstige, samtidig med at trætte, fordi de muskeldømme kan ikke få gang i deres muskelben mange af dem. Det er for glukose ind i musklerne, til gengæld så er det tårnhøjt i blodet. Hvad er så lige, der sker ved det? Hvorfor er det et problem at have tårnhøjt glukose? Det burde være tip-top fint. Det er det ikke, fordi
B-glukosen, eller glukosen, selve glukosen i molekylet, det kan binde sig til stoffer. Det kan binde sig rundt omkring, og når det gør det, så kan det jo genere der, hvor det gemmer sig. Vi ved, der findes en analyse, der hedder HbA1c. Men hvad er det lige, den er for en? Det er et hemoglobin, hvor der på en af hemoglobinets proteindele sætter sig glukose fast. Det er simpelthen fast monteret. Den ene af de grunde til her, den er sammen. Det er da træls. Ja. Jo. Nå. Vi kan ikke komme noget mere. HbA1c, hemoglobin er et protein, og hvis der er et tårnhøjt mængde af glukose, og man så sætter det i forbindelse med hemoglobin, så bliver det faktisk til et glykeret hemoglobin. Og det er HbA1c. Det er hemoglobin, hvor der sidder glukose fast på, og det binder sig kovalent, så der er ikke noget at gøre ved det. Når hemoglobin først har bundet en glukose, så sidder der glukose fast. Det gør ikke umiddelbart noget, men vi kan bruge det som en måling for, om der har været et tårnhøjt B-glukose på et stykke tid. Og det er derfor, vi måler på HbA1c. Fordi så siger det noget om, hvad har gennemsnittet været af glukose i blodet i et stykke tid. Kan I huske, hvor lang tid en erythrocyt lever? Til 120 dage. 120 dage, ja. 2-3 måneder. Så sådan en HbA1c, det har altså været i blodet. Sådan en hemoglobinmolekyl i en erythrocyt har været i blodet i en 2-3 måneder. Og så, når den så dør, så bliver det jo så nedbrudt igen. Så det vi måler på, når vi tager en blodprøve, det er erythrocytter, der er mellem 0 og 120 dage gamle. Og så tager man et gennemsnit for, hvor meget af deres hemoglobin har egentlig bundet glukose fast til sig. Derfor er det en fantastisk analyse, der giver et gennemsnit, men det siger ikke noget om den enkelte dagsform. Det siger noget om sådan en periode på 3-4 uger, fordi det er så gennemsnittet af 0-120 dage. Så kan vi skrive det ned, eller er det lige sådan, der er så jo, ja, så har vi på snit til at tage. hvad sagde jeg? Jeg sagde, at hemoglobin, skriver lige her, så jeg kan se. Hemoglobin